Hej, mit navn det er Annika, og jeg er 19 år gammel og går på Tornby Gymnasium i 3.G. Lige nu er klokken omkring 10, og jeg går som regel i seng mellem 10 og 11. Og jeg skal holde mig vågen til klokken 12, fordi at der får vi vores skriftlige eksamener at vide. Og det mest spændende i det, det er, at jeg skal trække skriftlig matematik, fordi ellers så skal jeg op mundtligt. Og det har jeg ikke lyst til. Så ja, lige nu der sidder jeg faktisk bare og ser lidt Masterchef. Og får tiden til at gå. Mit fritidsjob, det er i Meny, hvor jeg står i kiosken. Sport. Det gør jeg mig ikke rigtig. Jeg har alt for travlt til den slags. Nej, jeg ville faktisk gerne, men motivationen har bare ikke. Den er der bare ikke rigtig lige nu. Den har heller ikke været der i et stykke tid. Så jeg har trukket mine tre skriftlige fag, som er matematik, samfundsfag og dansk. Så ja, dem ved jeg i hvert fald, jeg skal op i. Og de kommer ret pressede. Jeg skal op den 21., 23. og 24. maj. Når nu jeg bliver student snart, inden for halvanden måneders tid, så skal jeg have et sabbatår. Og det skal jeg, fordi at jeg ved ikke, hvad jeg skal efter, og jeg vil gerne tjene nogle penge. Jeg tror, at selvom at, jeg havde vidst, hvad jeg skulle efter gymnasiet, så havde jeg stadig taget et sabbatår, fordi jeg kan vildt godt lide at rejse. Jeg går meget op i det, jeg vil gerne ud og opleve en masse ting, så jeg vil rigtig gerne have et fuldtidsarbejde og tjene nogle penge. Og den 16. Ja, får vi vores mundtlige eksamener. De er lidt mere spændende, og de er lidt sværere, hvis I spørger mig i hvert fald. På den ene side så orker man virkelig ikke mere, og på den anden side så er det hyggeligt at komme og lige se sine venner for det sidste. Men lige i dag, der er jeg meget træt. Og jeg orker faktisk ikke. Jeg skal ind og have idræt udenfor. Jeg er lige kommet hjem fra skole. Det er onsdag den 15. Og det var sidste dag. Sådan rigtigt. Vi har i morgen, men det er bare en hyggedag, hvor vi skal spise morgenmad med klassen. Ja, så det var mærkeligt sidste dag. Men noget fagligt. Der er selvfølgelig stadig noget tid tilbage, med at man skal have eksamener osv., men det var sidste dag i skole, så det synes jeg er lidt mærkeligt at tænke på.